Du lytter til en podcast om avantgarde. Så hvorfor er avantgarde så mega spændende og evigt paradoksalt? Så for at starte med lige at fortælle overfladen af avantgarde, vil jeg fortælle om Peter Burger, der har prøvet at afkode teorien af avantgarde. Og de grundlæggende vigtigste pointer, det er, at avantgarde grundlæggende handler om at ophæve skellet mellem den institutionaliserede borgerlige kunst og livet, for at kunst igen skal have en betydning for livet. Som kort fortalt menes det, at samfundet på daværende tidspunkt havde gjort, at kunst var for aflukket, og det skulle igen være alment tilgængeligt, for at det kunne have en påvirkning på alles liv. Og det gjorde avantgarde blandt andet ved at redefinere og udfordre det rationelle ved kunst. Og der er også et evigt komplekst ved avantgarde, som jeg kommer ind på til sidst. Men man kan sige, at det avantgarde søgte med Peter Burger så var at afvikle kunst med kunst. Og det var blandt andet ved at ødelægge den daværende smag af kunst, og nærmest også skabe det, som nogen vil kalde for antikunst. Så institutionaliserede kunstformer er altså kunst, som allerede betragtes som kunst og er inden for begrebet kunst. Ja. Og nu vil jeg fortælle om nogle flere bevægelser inden for avantgarde. Så en bevægelse inden for avantgarde, det er dadaisme, og jeg vil starte med at fortælle om værket Fountain fra 1917 af Marcel Duchamp. Og det her værk, det er altså et pissoir, som han har skrevet under på med en signatur af Armut og et årstal, så det den måde fremstår som et kunstværk. Og det er det, man kalder for en ready-made, som fortæller altså en del om dadaisme. Og en ready-made, det vil sige, at han har taget et allerede opfundet genstand, og så har han taget den ud af dens normale funktion og dens oprindelige intention, og det er altså i det her tilfælde et pissoir. Og så har han så kaldt det for et kunstværk. Og det kritiserer altså den logiske tankegang af, hvad kunst er, og på den måde er han med til, i den avantgarde forstand, at afvikle kunst. Så hvis man skal anerkende det som kunst, er man nødt til at kaste den normale forstand væk af, hvad kunst er. Og det her værk også gør, det er, at han har taget en helt almindelig ting fra livet, altså dagligdagen, og placeret det inden for kunst. Altså hele essensen af det der med at afvikle kunst, så det igen kan blive en del af livet. Og ikke nok med det har han gjorde han det med et pissoir, som altså er en ikke flot genstand, nærmest et hånende genstand, i forhold til, at han også håner det æstetiske af, hvad kunst også var opfattet som, altså at kunst var opfattet som noget æstetisk. Det sætter altså spørgsmålstegn ved det, man normalt opfattede som kunst. Så altså kort fortalt kan man sige, at dadaisme var et opgør med klassisk kunst, som værket Fountain også gør, og Fountain er også med til at splindre forståelsen af kunst. Avantgarde er også med til, og dadaisme er også med til at ødelægge den grundanalyse, man normalt kan lave af blandt andet også lyrik. Og jeg vil læse et digt op af Harald Monberg fra 1922, som hedder Etude. Og etude, det betyder et musikstykke, som er lavet til at træne et bestemt instrument, og det refererer altså til, at man øver sig. Og etude refererer jo dermed også til lyd. Og jeg læser en del op af det. Blå i natten, ha og hi, tremuli brak. Og det man kan se i det her digt, det er, at det skifter mellem lyd, og grunden til at se lyd er, at det er uforståelige, men udtalelige ord, og så ord, der faktisk giver mening. Og det han gør, det er jo, at det går uden for den klassiske forstand af lyrik, og gør det til et lyddigt, og med til at opleve grænsen mellem, hvad der siges, og hvad der høres, og hvad der skrives, og på den måde også grænsen mellem liv og kunst. Men for at dykke ned i digtet igen, så det også er med til, det er, at han bruger de her lyde som et ekstra element, og man vil egentlig mene i den klassiske kunstforstand, at man prøver at finde de her lydes betydning i forhold til de resterende ord, men i virkeligheden er det bare et ekstra element i digtet. Og på den måde har de her ord nærmest en egen værdi, som også lidt er en del af konkretisme. Og hvis man refererer til Dada-manifestet, skrevet af Hugo Ball, som oprenser, hvad dadaisme er, så siger han, behøver vi hænge ord op på alting. Man kan referere til, at det her digt jo bruger både lyde, men også de her vrøvleord, nærmest tremuli for eksempel, på både røvl og rigtige ord, som ødelægger det logiske og det rationelle ved det, man normalt opfatter som
det rene lyriske format, altså den rene digt, og derudover er det også meget fragmenteret digt. Og det, der er i det her digt, det er egentlig, at meget af det kun giver mening i digtet selv, og ikke så meget, hvis man tager det videre ud til en analyse ud i det virkelige liv. Og det var også det, dadaismen på mange måder ville. Det var, at det ville ødelægge det her med, at der var mening i alting inden for kunsten. Og på den måde oplevede det grænsen mellem kunst og liv. En del af avantgarde er altså også at eksperimentere, som der bliver gjort her af Harald Munberg i Thuedigtet, og på den måde gå ud over den kunstopfattelse, som den borgerlige institutionaliserede kunst har bestemt er. Nu vil jeg læse et digt op fra en digtsamling, der hedder Blod af Broby Johansen, og det hedder Livet. Livet. Sydrusland i marts 1922. Stille, stille hviler forårsblanke floder, iler ikke, bruser ikke, risler, risler, dødsens tavse gennem vårnat, langsomt driver mellem sidemarker under tungsindige våde graner, pur ung kvindes blomsterspinkle hungerlig, sort hår glinser, flydende som en fane på strømmen, mænd lister, pestslagene, forkrøblede, knystede læmer, skurvdækkede fra døende byer at dø i vorens dugenge. Livet i floden åbner endnu en gang glasagtige øjne, stigende mod vorbleg himmel, slette i tøsne, menneskeådslers klynge, larve kravlende ned mod flod, mand med blodunderløbende øjne, læber i ædrende sår, rager i vand til livet, får hende op, falder om med hende på bredden, finder under vædeskørnet lind, skændet kvindelægem, suger sig grådet ind over det, flod risler, risler. Fjernt udefra kommer lyd af andre floder, sælsomt blandes flodernes vorsang med mænds rå latter. Så jeg vil starte med lige at give en hurtig historisk kontekst af det her digt, og det refererer altså til den russiske borgerkrig, hvor der foregår nogle mange grufulde ting, og han beskriver det også på en meget grufuld måde. Og det han ligesom skaber, det er, at han skaber en lineær scene af en slags, hvor han beskriver en scene af det her hungerlige, som flyder i floden. Det hungerlige vil sige, det er død af sult. Det flyder så, den her flod tages op af vandet og voldtages. Og det i sig selv er en meget voldsom scene. Det er mere stilmæssigt ved det her digt, at det hele er skrevet i versaler, så det fremstår meget som et opråb. Og derover er det også et meget fragmenteret digt. Altså strukturen er anderledes, end hvad der var den klassiske digtopfattelse. Det er altså inddelt i nogle strofer selvfølgelig, men der er mange ord, der står alene, og derudover så stopper linjerne på meget ustrukturerede steder. Altså der er ikke som sådan en struktur i, hvornår linjer deles op. Hvis man også kigger på selve hver strofe, eller hver inddeling, så kan man se, at der er forskellige stemninger i hver de små dele, det er inddelt i. For eksempel de dele, hvor livet beskrives, der bliver der brugt ord som blomsterspinkle, altså lidt mere fine ord, hvor de steder, hvor det levende bliver beskrevet, altså de her mænd, der bliver det meget grimme beskrivelser, meget grusomme beskrivelser som knystede lemmer og pestslagene. Men hvis man faktisk bare tager digtet fra toppen af, kan man se, at han starter ud med at skabe en meget tavs stemning, stille hviler. Han bruger egentlig selv et ord, der beskriver det meget godt, og det er dødsens tavse. Det er den måde, de her forårsblanke floder risler. Og det er med til at skabe en stemning helt fra starten af en meget tavs stemning. Og den følger han altså også. Og det er som om, at i det her digt, der er humanismen er ikke til stede. De her mænd, det levende, bliver, som jeg sagde før, bliver beskrevet meget grufuldt. Det man skal se, hvis vi fortsætter i det her digt, det er, at han bruger mange sammentrækninger af ord. Altså ord, som ikke er eksisterende, men de her sammentrækninger af ord formår nærmest at simplificere beskrivelser af noget til et enkelt ord. Blandt andet menneskeådslers. Altså der får man et helt billede i sig selv af mennesker, som man også skriver parentes larver, de her mennesker, som bliver til grusomme væsener, som kravler. Og det gør han altså mange steder, og det er også det,
der gør, at ord nærmest kan få lov at få en ny kontekst og få en ny betydning. Det sidste ord i det her digt, der vender han tilbage til de her floder, der risler. Og så allersidst så står der med mænds rå latter. Og jeg synes, det sidste ord beskriver meget godt Brobyes digtskrivningsform i sig selv, at han har en meget rå form af beskrivelser, og han dæmper ikke på nogle af ordene. Ordene får lov at sige det, de skal, og ordene får lov at stå for sig selv og beskrive endnu mere. Og hvis man skal kigge på det her med avantgarde-analysen, kan man sige, at han nærmest bruger en form for hæslighedsekspressionisme. Altså han udtrykker virkelig sig selv på en voldsom måde med de her meget rammende ord, og også pestslagende. Og derudover så det, han gør i det her digt, er, at han dokumenterer noget, man ikke normalt så. Han gør det ved at blande både noget lidt malerisk, for eksempel flydende som en fane på strømmen, beskriver han det her hungerliges hår, og så derudover skaber han en scene, og så har han samtidig blandet det maleriske med noget lyrisk. Og han blotter altså det grimmeste ved samfundet, noget man ikke så. Og på den måde var det også et opråb til borgerskabet, og et opråb imod de borgerlige værdier. Altså han beskriver nærmest et forfald af menneskeheden, og det var noget, man ikke ville se. Så for at opsummere, så formår Broby med et nyt format, et meget udtryksfuldt format, skaber han nærmest en forfærdende æstetik, som på mange måder afslører en daværende virkelighed. Nu kommer der en hurtig reklamepause for Africola. Africola ist Genuss mit der schwarzen Cola-Bohne. Feierabend, Africola. Alles ist in Africola. Mini-Cola als Stimulanz. Sexy Cola Stimmungselixier. Super Cola alkoholfreies Partygetränk. Flower Cola Erfrischung auch bei schlechtem Wetter. Pop-Up Cola das alte Rezept und die neue Konzeption. Sexy, Mini, Super, Flower, Pop-Up Cola. Alles ist in Africola. Så jeg vil beskrive en installation fra Statens Museum for Kunst. Og hvis man kigger lige ud, så ser man en LED-skærm, men den er opdelt i fragmenter, tilfældige fragmenter, så noget af billedet fra skærmen er fjernet og spredt over gulvet ud fra, hvad der ligner et tilfældighedsprincip. Og skærmenes dele er altså taget ud af helheden. Og det man så kan se på den her skærm, det er dansere, som har elektroder koblet til deres kroppe. De sætter også selv helt frosset som statuer, og så styrer elektroderne deres kroppe med små bevægelser. Og det Jesper Just, skaberen af værket, gør, det, at han eksperimenterer altså nærmest med materialer, at kroppene bliver materialer, som styres af teknologi. Og det, der er irrationelt ved det er, at kroppene bliver styret af materialet, noget de selv kan gøre, og det fjerner også noget af det logiske ved menneskets bevægelse for beskuerne, og overflødiggør helt den menneskelige hjerne, så at sige. Og på den måde udfordrer det altså opfattelsen af verden og opfattelsen, hvad en krop er i forhold til teknologi. Man kan sige, at det er det eksperimenterende element i det her kunstværk, som også gør det avantgarde, og den der ulogiske del af kunstværkets betydning. Så nu vil jeg fortælle om det evige paradoks, eller den evige krig, som avantgarde er i. Og bare lige for at opsummere, hvad jeg sagde tidligere, så kan man sige, at formålet med avantgarde er at afvikle kunst, så det igen kan have betydning for livet. Og det var ved at frigøre sig fra den borgerlige institutionaliserede kunst, som mange af de værker, jeg har nævnt tidligere, også har gjort i sin grad, da det gik uden for den generelle kunstopfattelse, der var før. Men jeg vil starte med at fortælle om Banksy, og Banksy, han er en kunstner, som der et af hans værker bliver solgt. Så havde han lavet en mekanisme i billedet, så det skar sig selv over. Og det var i det, at hans værk bliver en del af det kapitalistiske del af kunst, altså den borgerlige institutionaliserede delen af kunsten, så var hans formål at sige, at det skulle det altså ikke få lov til at være. Og for lige at fortælle kort om Banksy, så er han en street art kunstner, som bruger graffiti, noget som oprindeligt ikke hører under kunstopfattelsen, det hører ude i verden, det hører til gaderne, men det har kunsten altså så optaget til noget, som kan tolkes som kunst. Derudover det, men det Banksy signalerede på daværende tidspunkt var, at kunst altså skulle være tilgængelig for alle, og ikke bare opfattes som et
kunstværk, der skulle opnå anerkendelse økonomisk. Men det endte så med at have den modsatte effekt, og kunstværket endte med at blive vurderet mere værd, efter at han havde sørget for, at det blev skåret i stykker. Og det fortæller en del om avantgardens evige paradoks. For det første, så er der et evigt kompleks med, at den institutionelle kunstanerkendelse hører under noget af det, som avantgarden kæmpede imod. Men samtidig skal kunstnerne nå ud og nedbryde skellet mellem liv og kunst. Så når for eksempel Banksy han anerkendes, så bliver værkerne en del af den borgerlige institutionaliserede kunst. Og det er altså det, han kan prøve at kæmpe imod, men det ender så med at have den modsatte effekt. Hvilket også leder videre til, at avantgarden evigt bare sluges af kunstbegrebet, men så derimod, i stedet for at nedbryde det, så udvider det kunstbegrebet. Og den etablerede kunstverden bliver ved med at optage, hvad avantgarde leverer. Så man kan på sin måde konkludere, at det altså ikke er lykkedes at ophæve kunsten som institution, der kunsten som institution bare bliver ved med at sluge, hvad avantgarden leverer. Du har lyttet til en podcast af fornavn Clara, mellemnavn Dagbjerg, efternavn Kold. Change, face the strain.